Nej, men lavede 5 minutter. Så er der fremlængs. Er det Comic Sans? Nej, det er ikke helt. Er det? Ja, det er nok ikke helt. Det kan også være useriøst. Herning Turist byder jer velkommen ombord. Jeres rejse er lige begyndt, og vi vil gerne gøre den så god, behagelig og sikker som muligt. Og derfor beder vi dig følge med et par minutter på denne introduktions- og sikkerhedsvideo. Alle vores busser leverer høj komfort og er udstyret med luksussæder, som kan justeres i ryglænet. Justeringen af ryglænet sker ved at aktivere den lille knap tættest på midtergangen eller håndtaget ind langs væggen. Armlæn finder du nedenunder den lille knap. Det trækkes ud, op og ind på plads. Bussen er udstyret med sikkerhedsseler, og disse skal benyttes under hele rejsen. Vores automatiske klimaanlæg justerer varme og kulde. Men skulle det blive for varmt eller for koldt, kontakt deres chauffør. Ovenover der finder du læselamper og et luftlyser. Busserne er udstyret med landsflare og mange andre elektroniske sikkerhedsforanstaltninger. Der er også en lens flare effekt. De har også en afstandsradar, som automatisk bremser og holder afstand til det foran. Det er også meget det her, sygt nok med sprog. Bussen kan køre ind i ting. Skulle der opstå en situation, hvor vi skal evakuere bussen, eller benytte bussens sikkerhedsudstyr, beder vi dig følge med i sikkerhedsanvisningen, der følger med. Det lyder lidt som en Viber-beat. Disse skal benyttes under hele rejsen. Forsøg så vidt muligt ikke at stå eller gå i midtergang. Rejser du med børn, som er på sædepude, så skal disse puder benyttes i kombination med sikkerhedsselen. Bussen har flere sikkerhedsanordninger. Ildslukker. Nødhammer. Og førstehjælpskasse. Brug nu et øjeblik på at kigge omkring og orientere dig om, hvor tingene befinder sig. Som ofte spinder du det til. Det er et damn fly. Ja, ja. Skal bussen evakueres? Skal du bevare roen? Tag sikkerhedsselen af og søg mod nærmeste udgang. Følg altid rejseleder og chaufførs anvisninger. Husk, der må på intet tidspunkt befinde sig bagage eller andet i midtergangen. Skal bussen evakueres, og de automatiske døre ikke går op, kan det lille håndtag til højre for døren benyttes. Drej det i retning af pigerne. Skub der på døren. Der kan gå 3-5 sekunder. Skal vi benytte vinduet som udgang, så skal nødhammeren bruges. Spænd sikkerhedsselen op. Fat. Ja, please see. Gør det. Og slå hul i bunden. Vær opmærksom på, det er en tolandsrude. Du skal altså slå igennem to glas. Når ruden er brudt, skubbes glasset væk. Sindssygt teknik. Jeg ved ikke, at prøve sådan her. Det er en jakke, håndklæde, tæppe eller andet, og ligger over kanten for at beskytte dig mod det resterende glasrum. Taglemmene kan også benyttes som udgang. Luk plastikdæksler fra, aktiver de røde håndtag og skub taglemmen op og ud. Dette er et symbol på pulverslukken. Den finder du som oftest tættest på chaufføren. Chaufføren har en uddannelse i brug af den, og det vil være ham, der som oftest benytter den. Står du i en situation, hvor du skal aktivere pulverslukkeren, finder du en brugsanvisning på bagsiden af siden. Ja, men det er også bare, hvis I filmer, kan du ikke finde telefonen? Træk sikkert ud, og så ringe til mig. Og pege med sammen, at du vil trække. Tak fordi du så og lyttede med. Vi er nu klar til at give dig en rigtig god og dejlig oplevelse. Også det, der kommer der. Ønsker jer. Og så kan I se, nu er vi tilbage på DVD-menuen.